Luftfilter spiller en vigtig rolle for en maskines levetid. Den eneste måde, du kan sikre optimal ydeevne og samtidig beskytte motoren, er med et originalt luftfilter fra AGCO Parts. Filtre fra uautoriserede leverandører er ofte dårligt konstruerede, ineffektive og potentielt skadelige for motoren. Motorens indsugningsluft indeholder partikler af forskellig form og størrelse, såsom snavs, støv, sand og partikler fra slidte dæk. Luftfilteret stopper disse partikler fra at komme ind i motoren, og ved at montere originale filtre fra AGCO opnår du en lufttæt forsegling og en korrekt montering første gang. Det betyder, at der kommer ren luft til motoren. Det er vigtigt at måle luftstrømmen præcist for at kunne regulere den korrekte luft-brændstofmængde, der giver optimal motor-brændstofeffektivitet. Alle luftfiltre har en begrænset levetid, også originale filtre fra AGCO, der er fremstillet af materialer i topklasse og høj kvalitet. Der kommer hele tiden snavspartikler ind, når maskinen arbejder, og når filteret har nået sin optimale sugeevne, begrænses luftstrømmen og ydeevnen reduceres. Derfor er det vigtigt at udskifte luftfilteret regelmæssigt, da ren luft giver optimal ydeevne og brændstofeffektivitet. Billigere ikke-originale filtre ser måske ud på samme måde, men de er ikke de samme. Mange fremstilles ikke efter de samme specifikationer, så tætningerne enten er for hårde eller for bløde, hvilket medfører, at de ikke er monteret helt lufttæt i huset, så snavset luft kan trænge igennem filteret og ind i motoren. Disse filtre kan også være for grove, hvilket giver en ukorrekt måling og dermed ukorrekt luft-brændstofblanding. Dette medfører, at motorens ydeevne falder og brændstofforbruget stiger. Hvis snavspartiklerne når stemplerne, kan det forårsage rilledannelse, så luften kan slippe ud under kompression, hvilket påvirker motorens ydeevne og brændstofforbruget yderligere. For at sikre generel ydeevne, mindre spildtid og høj brændstofeffektivitet, er det vigtigt altid at bruge originale luftfiltre fra AGCO, der passer første gang og sikrer, at din maskine har monteret dele af den højeste kvalitet, der findes på markedet, og som er alle pengene værd.